Hvad fanden er det kun mig, der optager? What the fuck? Nu tror jeg, vi har dækket den her samtale godt nok ind. Jeg er pænt sikker med pausing optager lidt, mand. Halløjsa folk, det er mig, som der er pausing. I dag, der skal vi snakke random lort, og det bliver fandme super godt. Vi har Øjenkæt med, også kaldet Nar og Møffe. Så har vi Kød.dk med, han er også med, og så har vi Versinger, som der også lige sidder her og optager. Og hvad så, drenge? Hvad får I tiden til at gå med? Vi optager dig med en pisse stiv, man. Det er pisse godt. Jeg er ikke stiv. Overhovedet ikke. Det sagde du i starten. Jeg sidder og savler over tanken om en kebabmix. Okay, det lyder meget ulækkert, må jeg godt nok indrømme. Men du sidder og æder en med kebabmix nu. Jamen, det er mega godt med en kebabmix, hvis den så smagte i orden, men det gør den ikke. Den er så dårlig. Hvad er det, der mangler ved den? Lad os få en madanmeldelse. Jamen, det er sådan lidt salt, tror jeg. Prøv at hælde salt i, så. Hvis I går ind på Mikkel Lønne laver rullepølse, og så ser den video, Den er så forstår I, hvad jeg mener. Er den så dårlig? Vi har et par ferske hundgris. Mere salt. Så skal den bare have lige så lang tid, som det tager en tossebils i træsko. Nogle steder i verden, der spiser de det sådan her. Op på Mors, der spiser de det sådan her. Wow. Det er det med. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det, det kan jeg. Som Kiks ville have sagt. Ja. Nå, det er dejligt, dreng, det er fandme dejligt. Din dejlige kebabmix, det var lidt dejligt, det. Nej, det er du fandme ikke. Smager lidt lort. Det smager lidt lort. Det smager lidt af lort, vil du smage? Kan man smage? Jo, det er helt. Hvad så, Molly? Skal du ikke lige selv have det recordet, så er vi sådan dækket rimelig godt ind. Nej, jeg regner med, I slår det op på jeres YouTube-kanal, altså. Oh yeah. Og jeg tager det ikke ned. Den skal starte ud med at sige, velkommen til et eller andet kanal. Mr. Fawcett. Fuld af masser af gode idéer. En af dem kunne godt være kebabmix. Forbedre kebabmix. Hold kæft, du har tømmermænd i morgen, du har, Molly. Overhovedet ikke. Hvad er den? Nej, den er 20 minutter over 3 nu. Du er så wasted, du er, når du står op. Nej, ikke hvis han spiser salt nok. Nej, det der salt der, det kan du ikke stole på. Hvad lå jeg på i morgen? Okay, jeg er klokken 3-4 stykker om eftermiddagen. Hvad snakker du om? Ja, så har han ikke noget at sige. Nej, jeg er sgu da tidligt hjemme, mand. Jeg skulle da kun 3:30. Nå, ja, sådan cirka. Hvad gik der galt? Der var ingen damer i byen. Jeg gad ikke med. Ja, okay. Det kan jeg sgu godt forstå. Jeg kan godt forstå det. Det er også noget. Var det i Holstebro, du sagde, du var? Hvilket diskotek? Jeg var først på Gildkasten, og så var jeg på Biersklubben. Okay, du var... Dæk mig den kebab, der smadrer dig, din Smager der? Der er vist noget, der skal censureres, jeg tror. Ja, det var også det, jeg lige tænkte på. Bare for en eller anden bip-lyd. Nej, vi bytter det bare ud med... Mr. Fawcett, eller sådan, mæh. Ej, nu kan jeg fandme ikke æde mere. Bare... Så bare kvæle det sidste ned i halsen. Ej, det ryger i køleskabet. Er den så god? Den smager lort, vi smider den i køleskabet. Du også skal lave noget let's play nu. Helt sikkert. Det glæder jeg mig til at se. Halløjsa folkens, så velkommen til Mr. Fawcett YouTube-kanal. I dag der skal vi fandme spille videre på noget Tekkit. Du har da ikke noget Tekkit at spille videre på? Det har jeg da. Der er optaget hele ugen, mand. Nu må du fandme Er der ikke og inde på serveren? Er der ikke en disclaimer? Jo. Når det er, man starter Tekkit, not play while drunk. Du risikerer sgu da blive smile lort i luften. Ja. Den forstår jeg ikke. Do not operate Tekkit while under the influence. Yes. Ja. Så må du altså ikke spille Tekkit. Hvad? Du kunne risikere at springe et atomkraftværk i luften imens, jo. Fuck det. Ja, jeg tror jeg har optaget 6 afsnit i den her uge. Som der ryger op fra på mandag. Det bliver mega nice. Så har I alle sammen, der følger med på min kanal. En lille spoiler. Den der hyggekanal, du har der. Hey! Hyggekanal. Det er da sådan en lille hyggekanal. Hvad er det? 70 subscribers? Så? 542. Det er da også en hyggekanal. Ej, det er da ikke mere end et halvt års tid siden, du var på Skal jeg lige være et dumt svin, så gå ind og se, hvad mit er?
Ja, det er 3.600-700 stykker. 3.630, fuck, mand. Wow. What? Ej, det var en pæn stemme, jeg havde der. Hold da op. Hvad? Hej, folk, så velkommen til Mr. Forsing. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og i dag, der skal vi spille videre på noget Minecraft. Det bliver eddermame stort. Wow. Jeg tror virkelig, jeg skal til at sige, i dag skal vi faile noget mere i Mr. Minecraft. Det var måske en god idé. Det kan jeg godt lide. Det kan godt lide. Det er den Nu har jeg bare lyst til at drikke med stang Bacardi. Ja, du skal prøve det. Det er lige sjov og pisse socialt. Jeg gik op til en dame, så sagde jeg så, gå et af, kan du lige prøve den hest? Så sagde hun nej. Jamen, så kan vi være sammen. Det er bare ærgerligt. Hvad sagde du? Skal der bare gå op til en? Jeg spurgte, om hun kan prøve den hest. Så sagde hun nej, det kunne hun ikke. Så sagde jeg så, nå, så kan vi ikke. Så vil vi om og gik. Hvor er det godt, mand. Har du overhovedet styr på, hvad du siger lige nu? Jeps. Hvad har du sidst drukket? Kan du lige prøve den hest? Hej, så folk. Mig som der er Mr. Forsing. Kan du lige prøve den hest? Hvis du ikke kan, så kan vi ikke være sammen. Hej. Det går ned i. Det er fandme smager. Hvor er det godt. Hej, så folk. Det er mig som der er Mr. Forsing. I dag skal vi kigge på, hvordan vi prøver den hest. Men det bliver sgu ikke mig, der står for det. Så det er godt, du. Hej. Jeg elsker det. Det er fandme galt. Hej, så det er mig som der er Mr. Forsing. I dag, der skal vi vise, hvordan man går ud af TS. Og det gør man sådan her. Vel. Så godt. I hvert fald ikke nej. Nej, ikke sådan. Du har stadigvæk anholdet, det er lidt en fail. Pisse også. Dårlig tutorial. Ja, meget dårligt tutorial. Jeg laver ikke tutorial, kom her aldrig til. Tutorial. Ja. Det er simpelthen meget sjovt at lave sådan en fuld tutorial. Hvordan du lukker et TS3. Sgu da ikke, når man har sådan nogle subscribers, der er 12 år gammel, så er det måske ikke lige så smart at lave videoer, mens man er fuld. Der er Men sgu da mig folk, power, man sender der et siger godt ham, signal. der sniffer lim og sådan noget. Jamen, det er heller ikke i orden. Hvem sniffer lim? Hvad? Det er sådan en mand, der spiser en tube lim eller sådan noget. På sådan en YouTube-kanal. Nå ja, det har jeg sikkert, for det er så klapt. Ja, det er ham der Blue Ring, ikke? Hey! Det er ham der Mr. Forsing, der ikke kan se forskel fra limbøtten og vodkaen. Hov du. Ja, hvor meget lim lidt drukket. Det ved jeg sgu ikke. Det vil du ikke ud med at høre på det hele. Nej, jeg skal da være rent der video og alt muligt pis. Det bliver bare ikke særlig godt for skidstiv. Og det er ikke en dårlig idé at rendere det nu så. Vi skal have et FIFA, og jeg har uploadet. Episode 4. Straffelag. What the fuck? Nå. Den tabte jeg nok også. Sådan. Det tager vi nok. Jamen seriøst, mand, jeg får eddermame med tæsk i det der nye FIFA der. Det er ikke godt. Det var fordi du er dårlig til det, Mølle. Ja, åbenbart. Men jeg har jo sat mig i hovedet for at være Danmarks bedste FIFA-PC-spiller. Så har du eddermame med meget arbejde med. Ja, det kan godt være, at jeg skulle til at sige op på arbejde. Det tror jeg. Ja, det kan godt være. Der er jo fandme folk, der går mega meget op i det skide FIFA der. Jamen, de har da ikke så et arbejde her. Nej, det kan jeg optage det, eller lave det, mens du er på arbejde. Ja, helt sikkert. Se, det kunne være på 400 timer for det. Så tror jeg sgu ikke ret mange mål i hvert fald. Hvorfor ikke? Fordi jeg skal stå ved maskinen hele tiden, mens jeg er på arbejde. Ja, og hvad så? Det var bare lige at sige, jeg tager lige en pause på en 20-40 minutter. Nej, det kan du ikke dog. Ja, bare en skipause. Jeg skal altså skide. Nej, jeg kan ikke få lavet denne maskine. Jeg vil bare lige se, at han lige vasker sig lidt. Fuck, hvor jeg Rachel næste afsnit, mand. Er du sindssyg? Hold da kæft. Det skal jeg glæde jer til. Du skal lave et highlight af det. Så når du er færdig med hele den sæson, så laver du highlights af alle de gange du rager. Det bliver bare sådan helt sygt på 3 timer eller et eller andet. Ja. Hej. Hej. Jeg kan godt lide en kebabmix. Det er mig. Ja, det er godt du. Hej. Skal vi stoppe med at record?
3, 2, 1. Nej. Ej! Tror du lige, du kunne få lidt du ligger exclusive? på først. Nej, du ligger på først. Nej, den du er syg. ligger på Nice det her. Jeg har fundet et billede af Molle. What? Du kendte Molle. Du ser mig smuk, Molle. Prøv at Ja, se. men- Ikke mig det der, dog. Der var også sådan en tyk rundt, der kom og tog et billede af mig, så spurgte jeg så, om hun havde de der 500 kroner, som det kostede. Ej, det havde hun sgu ikke lige. Nå, jamen hvad fanden hun så gøre ved det? Så måtte hun kræfte med at stå og slette det billede der. Var du ond? Hvad? Hvorfor er du så ond? Skal du ikke tage et billede, men hun havde betalt mig for kropsbilledet. Godt klar over, at der er børn på internettet, der betaler penge for sådan noget der. Præcis, man. Det lyder bare helt dårligt. Ja, det lyder bare endnu mere, så er det sådan... Ja, og jeg hedder så Pedomaster på Steam. Jamen, vi laver bare musik, jo. Og vi laver bare spilvideoer. Det er godt, du har i. Nå, jeg vil ud og have det smøg. Jeg kommer nemlig ind lige om lidt. Okay. Fedt. Jo, det er... Det er ikke så tit, og det er ikke sådan en lyd, der sådan rigtig Det er sådan- husker på. Det er bare Hvad så det. med, når man åbner en dåse? Hvordan lyder det? Cola. Det er sådan... agtigt. Den skal jeg lige her igen. Sådan... En gang til. Sådan... Hvordan? Ja, noget af den stil. Kind I of. wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky and all that I can see. It's just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down, turning it around, and all that I can see is just a little lemon tree. Oh yes, please me. Yes. Oh yes, get that one. Oh yeah. Oh, suck me right there. Oh yeah. Oh. Hvorfor er det? Jeg har ikke siddet og spillet et spil i rigtig lang tid, og så er I'm det her. turning my head up and down, turning it around, and all that I can see is just another lemon tree, and I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky and all that I can see. It's just a little lemon tree. And all that I can see. A lemon tree. And all that I can see. Okay, nu bliver det for meget. Kæft nogle point jeg fik der. 204 Og så sidder eller og spiller karaoke. 4181 står. Det er løgn. Det er sgu da rigtigt. Det er fandme løgn. Det er rigtigt. Det er løgn, Molle. Det er faktisk min kæreste,